Velkommen. God formiddag, eller god eftermiddag, god aften, hvis du ser det her lidt senere. Hjertelig velkommen, hvis du lige joiner ind nu. Vi kommer til at bruge i dag gerne et par klodser. Det er måske ikke helt nødvendigt, men en god idé, hvis du har dem. Har dem med, og gerne en pøle faktisk, og et taber eller to. Okay? Jeg sidder på min taber. Og i dag jeg tænkte mig, at vi skulle bruge vores praksis til at bringe mere klarhed, og jeg ved ikke om I, eller jeg ved, I kender, hvis I husker, det er sådan lidt, hvad hedder det, de der sådan snibbolder, så du ved, sådan man kan ryste, ligesom æblecider, ikke som sådan gå ind, hvor, hvor pulpen sidder jo i bunden. Når vi ryster den, så er pulpen over det hele. Og så skal vi vente til, for at kunne se klart, at pulpen eller snæen kommer ned i bunden af bolden. Og det er det samme, det sker med vores indre verden, vores tanker, men også vores følelser og de impulser, vi er drevet af. Og tit det sker med de der impulser, de er faktisk et udtryk for en frygt, noget vi ikke rigtig vil mærke, noget vi ikke rigtig gerne vil lade sætte sig ned i bunden og se. Så lad os bruge vores praksis i dag til at bevæge os og dog samtidig skabe klarhed forhåbentlig i vores krop og vores indre verden. Så tag et øjeblik og justere din stilling, sidde godt til rette med din ryg så lang, og så kan du lade dine hænder lande på dine lår. De kan også lande på din krop. Hvad kunne hjælpe dig med at følge dig mere til stede? Og så luk øjnene, hvis det er okay. Lad dit åndedrag falde til. Begynd at lade din åndedrag, hvis ligesom mig, du har hænderne på din krop. Lad dit åndedrag blive mere og mere tydeligt under dine hænder. Og hvis du sidder med hænderne ved siden af din hofte, så bare lad din åndedrag blive mere tydeligt, men du oplever det indefra. Et par der igen, bare enklere, dybere vejrtrækninger. Og det er ligesom, når vi gør vores vejrtrækning dybere, vi gør den også klarere, så vi lige pludselig kan mærke, hvad åndedrag gør, hvordan vejrtrækning opleves, og hvordan den påvirker os. Sæt dine hænder oven på dit hjerte. Og brug et øjeblik her til at lægge mærke til, hvad kalde for klarhed. Måske lidt mere for opløsning i dig. Og uanset hvad, lad os dyrke yoga sammen for at blive klarere. Indfra, bare for klarheden selv, for klarhedens skyld selv. Bring din hænder i Anjali. Lad os tage en dyb indånding. Op og udånding, buk dit ansigt mod dit hjerte. Flæt dine fingre. Åbne øjnene. Og ræk din håndflade med væk fra dit bryst foran dig. Dyb indånding, forlæng dig gennem toppen af hovedet. Og prøv at bringe dit åndedrag mere klar, mere tydeligt omkring din skulderblad. Din skulderblad er lidt væk fra hinanden her, fordi du strækker fremad. Som du kan ramme de der muskler mellem skulderbladerne. Begge ører tilbage, ligesom dit hoved var op ad en væg. Indånding, hænderne op. Og udånding, ræk
Hænderne opad, både mod venstre. Toppen af højre arm op. Indånding kommer op. Både mod modsat side. Toppen af hovedet op. Indånding første side. Bring din arm ud til siden. Bring din venstre fingerspidserne. Eller håndflade på måtten. Ræk op og bøj lidt. Begynd at bøje din venstre albue. Indånding op. Hold din venstre hånd, sorry, hvor det her. Højre mod til siden. Bøj din albue. Bring din håndryg om ved din ryg. Kom lidt mere op på venstre fingerspidserne. Tag rygsøjlen oprejst igen. Og så drej din venstre øre mod din venstre skulder. Lad din højre skulderblad, eller undskyld, din højre albue så ud til siden, højre skulderblad så tilbage. Så klarer den igen. Det er ligesom vi gør rent endnu. Det er sådan et forårsrengøring, måske jeg har haft gang i. Det fik jeg lidt i går. Og når vi gør lidt mere rent, end vi plejer, til der, hvor vi optager nye space, nye klarhed potentielt. Det er det samme med det med at få fat i nogle ting, kommer op til nogle muskler, nogle steder i vores krop. Det er ikke nødvendigvis accesser på en daglig basis. Høje fingerspidser eller høje håndflader ned på måtten, venstre arm op. Bøj den høje albue, ræk op og ud til højre. Dyb indånding. Fuld udånding. Okay, langsomt kom op. Fingerspidserne stadigvæk på jorden. Bøj din venstre albue. Venstre hånd om bag dig. Og ræk din høje øre mod din høje skulder stille og roligt. Så lad dit hoved kigge lige frem. Din hage så lidt tilbage mod din hals. Dyb indånding. Og fuld udånding. Og indånding, kom op. Begge arme ud til siden. Vend din håndflade ud, væk fra dig. Og så pres, ligesom du var i en stor dørskærm. Pres, pres, pres. Skuldrene tilbage. Toppen af hovedet op. Luk øjnene her et øjeblik og forestil dig igen, du kunne ro din toppen af dit hoved lidt højere og maven ind. Hele benet lidt mere ned. Prøv at holde i din bevidsthed hukommelsen af den længde og den udstrækning i midten af din krop. Mær klarhed mellem hver eneste rygvrivel. And exhale, release. Check it out, hvis du har brug for at ryste din håndled lidt. Og lad os komme på stå. Så fjern din props fra måtten. Kom op på den toppen af din måtte. Fødderne hoftebredde. Jeg facer ærlig. Og bring din arm ud til siden og op mod himlen. Udånding, arm tilbage til siderne foran dit hjerte. Gør det et par gange. Indånding. Og udånding. Indånding, armene op. Så ligesom du gjorde for et øjeblik, så nerverede armene ud til siden. Lad din rygsøjle så højt, du kan bare give slip på skærmen. Du kender bevægelserne. Lad din blik blive ufokuseret, eller måske endda luk øjnene. Det er lidt sjovt, sådan det med at lukke øjnene, det bringer mere klarhed ind i, og det er det, som yogi, vi udvikler vores evne til at mærke, til at blive klar over det, der foregår ind i os, ind i vores kerne. Udånding, armene til siden. Okay, indånding, armene op. Udånding, bøj begge dine ben, touch the ground. And kom hele vejen ned. Indånding, lang rygsøjle, bøj dine ben lidt. Exhale and bow. Ræk ned mod jorden, indånding, kom hele vejen op, armen op. And exhale, hænderne foran dit hjerte. Indånding, armene op. Udånding, bøj, and come down. Lav rygsøjle igen, gør det et par gange. Exhale and bow. Når du spreder tænder, ræk ned mod jorden, armen ud til siden, hjerte først, kom hele vejen op. And exhale, hænderne foran dit bryst. Luk øjnene her igen. Så lad os virkelig tune ind i den der længde i rygsøjlen. Navligt ind. Du kan endda visualisere din rygvrivel og whoops, invitere lidt mere space, lidt mere luft, lidt mere plads i hver mellem rygvrivels led.
Indånding, armene opp. Gør det igjen. Bøj din ben, så ryg. Solen bliver lang. And exhale down. Nalik, sol frem. Bøj din ben, så ryg, så det bliver lang. Også når du exhaler. Indånding, kom hele vejen op. Armene til siden, kom op. Udånding, hænderne foran dit bryst. Indånding, armene op. Udånding, and touch. Okay. Indånding, lavrig søjl. Udånding, venstre fod langt tilbage. Venstre knæ ned. Indånding, armene op. En pause her. Ligesom vi gjorde før, armene ud til siden. Pres ud i den der usynlige dørkarm til siden. Skuldrene tilbage. Toppen af rygsøjl bliver lang. Indånding, armene op. Udånding, venstre hånd frem. Højre hånd tilbage. Igen, usynlig dørkarm. Forfølger os og prak ud. Toppen af hovedet op. Og bring din venstre fingerspidser ned på jorden. Højre arm op. Venstre knæ op. Arm langs dine ører. Okay, ræk ned mod jorden. Løft og spred din høje tæer. Løft din bæreste lår op. Og gør dig selv lang og klar. Exhale. Down to the ground. Okay, så her to muligheder. Venstre knæ stadigvæk op. Eller tilbage ned på jorden. Indånding high lunge eller low lunge. Afhængig af hvor du er med dit knæ. Og udånding, twist, venstre albu, højre knæ. Pause her. Okay, højre skulderblad tilbage, hænderne sammen. Igen, når du twister, start i rygsøjlen, i starten af rygsøjlen omkring lænden. Pres i din venstre stortå lidt mere, venstre lår op. Højre balle under, og twist her. Indånding, kig frem. Og bring begge arme langs din ører. Ups. Pres, pres, pres mod din høje fod. Exhale down. Okay, planke. Høje fod tilbage. Knæene ned, hvis du har brug for en mildere version altid. Spred dine fingre godt. Indånding, løft din skulderblade lidt højere op. Navle ind. Og udånding, lad din skulderblade mødes i midten. Gør det igen. Indånding, skulderbladen op. Exhale, skulderbladen mod hinanden. Indånding. Udånding. Indånding, få op. Gør rent ind imellem skulderbladene. Udånding ned. Og ind til. Udånding, lower down. Tæerne tilbage. Indånding. Lille, gentle cobra here. Skulderbladene lidt mere mod hinanden. Exhale down. Ombøj din tæer. Kom tilbage til hundestræk med knænebøjer. Lad dit åndedræt flyde mere frit. Der hvor den vil hen. Bøj din ben lidt. Løft hælene lidt op. Bring toppen af din lår lidt mere væk fra din mave. Se hvor du kan invitere mere plads. Hvor der er plads, der er klarhed. Indånding. Venstre ben op. Prøv at bøj din høje ben lidt. Løft og spred din høje tæer og pres. Eller søg din høje hæl lidt mere nedad, men bøj din høje ben stadigvæk. Og så venstre ben lidt højere. Maven ind. Exhale, knimmer dit bryst. Og sæt foden frem. Høje knæ ned. Indånding, armene op. Hofterne frem, navle ind. Og ræk ud her. Udånding, hænderne ud til siden. Ræk ud af. Højre hånd frem. Venstre hånd tilbage. Toppen af hovedet op. Udånding højre hånd ned. Venstre hånd op og eventuelt højre knæ op. Ja, bøj den venstre ben. Toppen af hovedet op. Arm langs din øre. Pause her. Se, hvor du kan komme lidt klarere. Så det, vi kommer til at arbejde med i dag, det er faktisk de steder, som lidt mere mod midten. Så prøv at presse din høje stortå lidt mere ned. Og løft indelår på højre side lidt højere. Og så venstre balle under og herfra ræk ud i alle retninger. Exhale down. Okay, så høje knæ enten tilbage til måtten, eller lad den blive op. Indånding, high lunge. Pause her. Godt. Indånding, udånding, højre albu, venstre knæ. Hænderne sammen. Du kan også have din venstre hånd på din venstre hofte. Venstre skulderblad tilbage igen. Træk vejr her. Dyb indånding. Fuld udånding. Kontakt til rygsøjlen hele vejen op til toppen af nakken. Indånding. Kig frem. Begge arme langs din øre. And exhale down. Okay.
kig frem, indånding, træd, højre fod til toppen. And exhale, bare bøj din ben igen. Find længde i din rygsøjle her. Bøj ben så meget, som du har brug for. Okay, lige her. Løft og spred din tæer et øjeblik, og pres stortåskruen lidt mere ned. Træk din hæle væk fra hinanden, og læg lidt mere væk på din hæle, selvom din stortåskruen er ned. Du kan prøve at holde det armen ud til siden. Kom hele vejen op. Hele vejen, hele vejen, hele vejen. Arm langs dine ører. Utkatasana. Bøj din ben nogensinde tilbage. Chair pose. Lang nakke. Indånding. Og udånding. And touch the ground. Lang spine. Indånding hjerte frem. Udånding højre fod tilbage. Lunge her. Pres ned i jorden. Og når du er klar, indånding, løft op. Full pose. Hjerte op. Armene ud til siden. Udånding, højre albu på toppen af venstre. Hænderne sammen. Så pres hænderne sammen her. Hvis det er alt for meget wiggly her. Og svært med balancen, så bare stab din højre fod lidt frem. Og bring din højre hæl 45 grader-agtigt ned. Så du har lidt mere balance. Ellers kram ind. Stortås grundlag på begge fødder ned. Nu hænderne væk fra dit ansigt. Begge ører tilbage. Prøv at trække din arm tilbage i din skulder, og træk din skulderblad ned, så brystbenet sig op, og nu hænderne væk fra dit ansigt. Lad brystbenet sig op, og måske læg du mærke til lidt forbindelse mellem brystben og forsiden af din højre lår. Udånding, release. Flæt fingrene om ved dig. Og nu bring din højre hæl ned, således at din højre fod er 90 grader, så ikke 45, men så lidt mere vandret. Eller parallelt, men den går den måde. Warrior 2 ben. Skuldrene tilbage. Maven lidt ind. Kom halvvejs ned imellem. Cirka-agtigt imellem din ben. Nu må du være tilbage. Løft og spred tæerne igen. Og prøv at trække indersiden af din ben mod hinanden. Nu må du så tilbage. Indånding. Hold det. Lad maven så lidt mere ind. Lad brystben så lidt mere frem. Lidt mere frem mod din venstre tæer. Og måske højre albu. Undskyld, højre skulder. And exhale, release. Planke, indånding. Knæene ned igen, hvis du har brug for det. Vi laver vores lille skulderblad push-up her. Indånding, skulderbladen op. Udånding, skulderbladen mod hinanden. Lad din kravben blive bred. Skulderbladen op. Udånding ned. Indånding op. Udånding ned. Indånding op. Udånding ned, og nu kom hele vejen ned. Bøj din albu, chaturanga, and down. Op på fingerspidserne. Indånding, kom op. And exhale to the ground. Gør det igen. Skuldrene tilbage, toppen af din arme. Mere op, og så mere mod midten igen. Indånding, op. Okay, pause her. Luk øjnene og prøv at trække i midten af dit bryst. Og hele vejen tilbage om ved hjertet. Prøv at bringe din klar indre opmærksomhed der. Exhale down. Så vi kan tappe i små, klare oplevelser undervejs. Tilbage til planke og til downward facing dog. Understræk. Dyb indånding. Og fuld udånding. Indånding din højre ben op. Pause her igen. Bøj din venstre ben lidt. Prøv at løfte din venstre hæle. Og så ræk din venstre hæle lidt mere ned. Løft din venstre tæer. Løft indersiden af din højre lår. Maven ind fra dit hjerte. Ræk ned mod dine hænder. Super stærk. Exhale. Knæ mod dit bryst. Sæt foden der. Fødderne hofte bredde. Venstre hæle op. Undskyld, venstre hæle op, hvis du kan. Indånding høj lunge. Okay. Så igen, tænke. Frem for at tænke generelt form i din stilling, tænk lidt mere form indefra, så fra midterlinjen. Pres tortoskruelag på venstre fod. Ja, og kram midterlinjen mod hinanden, altså midterlinjen af din venstre høje ben mod din rygsøjle. Og unfold. Armen ud til siden. Venstre albu på toppen. Hænderne sammen. Hvis du har brug for en variant her igen, venstre hæl ned på måtten. 45 grader. Hænderne sammen. Exhale hænderne væk fra dit ansigt. Skulderbladene tilbage. Toppen af hovedet op.
Træk vejret. Fuld opmærksomhed. Skulderbladene tilbage. Nu med den sidste der brystbindelse og pres ned i din venstre tær. Maven ind. And release. Fingrene om ved dig. Flæt dem. Toppen af armknoder tilbage. Åbne hofterne til venstre. Nu venstre hæl på måtten. Numsen tilbage. Træk fødderne mod hinanden. Og humble lidt mere mod midten. Eller sådan 30. Eller en tredjedel lagt til midten her. Lad numsen stå tilbage. Og så prøv at løfte og sprede din tæer og pres indersiden af din højre fod ned. Indersiden af din venstre ben, som er tilbage. Og så prøv herfra maven ind. Og så herfra med din hofte, der hvor de er. Ro, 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 ro. Brystben og hjerte op. Måske højre skulder mod dit venstre højre knæ. Venstre skulder op. And exhale, release. Kig frem. Indånding træde frem. And exhale bag. Ræk ned mod jorden, arm nu til siden, numsen tilbage, numsen tilbage. Og pause her halvvejs op. Så armene ud til siden, ligesom du var i kreo 3, hvis du kender den stilling. Men på begge fødder. Begge fødder ned, numsen tilbage. Indånding navn ind og kom op her. Exhale hænderne foran dit hjerte, luk øjnene her. Læg mærke til dit indre, hvad det nu er for dig. Og heldigvis hver vores oplevelse af det indre vil være anderledes. Både hvor det ligger inde i kroppen, hvordan det mærkes, hvordan det opleves og føles. Så bare stol på din version. Indånding armene op. Exhale, bøj din ben, touch the ground. Lad rygsøjl frem. Udånding, bøj din ben, sæt hænderne, gå eller hop tilbage til planke eller chaturanga. Puff. And down we go. Indånding op på fingerspidserne igen. Albuerne op, skuldrene tilbage. Forlænge din tæer tilbage, kom op. And down. Sæt hænderne, sender din bryst, ombøj tæerne. Indånding, back up. And down. Dog. Pose. Okay, så læg mig til her. Plads fra din indre armhule op til din nakke. Kig på hænderne. Og ligesom vi har gjort med benene. Pres din pegefingers grundlag nu. Og din tommelfingers grundlag lidt mere ned. Det samme med spidsen af din pegefinger. Og spidsen af din tommelfinger ned. Træk hænderne mod hinanden. Og nu prøv at trække din hænder faktisk mod din fødder. Jeg ved godt, det føles lidt svært. Når man hænger her. Og så herfra prøv at løfte indersiden af din armhul, sådan det, den del, som lidt tættere på nakken. Lidt op, så du kigger lidt frem. Og så herfra tag en dyb indånding hele vejen i din kravben, og lad det forstørre sig, forbrede sig. Super. Kig frem, bøj din ben, indånding, udånding, hop, alle træder til toppen. And exhale down. Indånding, kom hele vejen op. Igen halvvejs op. Armene ud til siden. Maven ind. Indånding, fortsæt. Exhale, hænderne foran dit bryst. Indånding, armene op. Udånding, chair pose. Utkatasana igen. Engage. Knæene mod hinanden, men over din ankler. Numsen tilbage. And down. Indånding, hjerte frem. Warning bøj din ben, gå eller eventuelt hop tilbage igen. Planke eller chaturanga. Kram albuerne ind, så ind mod midten. Knæene ned, hvis du har brug for hjælp. Chaturanga, et par åndedrag. Navl ind, toppen af hovedet. And there we go. Tæn tilbage, indånding. Kobla. Exhale, down. Tag et øjeblik her vild, panden på måtten. Træk vejret ind i lænden. Læg mere til klarheden. Og hvordan klarhed er ikke sådan statisk nødvendigvis. Klarheden flytter sig med dig, og det er det, som på en måde vores udfordring er, når vi er moderne yogis. Det er ikke bare noget, der sker, når vi har lukket øjnene. Noget, vi tager med os. Ombøj tæerne,
Og lad kladden guide dig tilbage til hundestræk. Kig frem igen. Indånding, udånding, gå et eventuelt hop til toppen af måtten igen. Andav. Kom hele vejen op. Knumsen tilbage, hjerte op. Accelererne foran dit bryst. Okay. Land der mod din venstre fod. Høje knæ op, op, op. Flat fingrene på toppen af dit knæ. Så stille og roligt her. Find balance. Ræk ned mod din venstre fod, toppen af hovedet op. Prøv at løfte dit knæ lidt smule højere, uden at flytte din hofte til højre. Og så giv slip. Ja, brug din mave. Du kan sådan bounce dit knæ lidt smule for at udfordre dine mavemuskler her. And udånding, arme ud til siden. Arme ud til siden. Stille over dit wire. 3. Wow. Bøj din ben, bøj din ben. Og ræk tilbage. Okay, din lunge. Så justere din fod, så det er ikke super bredt som før, som high lunge. Eller wire 2, men faktisk lidt kortere. Og din høje hæl kommer ned nu. Okay, så der hvor din klodser kunne være handy. Så den ved siden af din måtte. Hvis du har dem. Godt. Stræk din forreste ben. Hænderne på din hofte. Tag en dyb indånding og igen. Connect til midterlinjen. Det er ligesom dit aksem, altså din kompas, din indre kompas ind i midten. Træk fødderne mod hinanden, så din hofte peger frem. Flæt fingrene om ved dig. Prøv at flæt fingrene. Men bøj din albu stadigvæk. Og lad din albu så tilbage. Det er ikke bare sådan arme strakt, men lad faktisk albu blive bøjet, og albuen så tilbage. Maven ind, og så land der frem over benet. Okay, og det er der, hvor hofterne ville åbne sig op til siden, så træk dem hen mod hinanden. Højre hofte mere frem. Venstre ben lidt bøj. Og udånding, release dine hænder på din bloks eller på fingerspidserne på måtten. Indånding. Pres ind i dine fingre eller din bloks, og så udånding. Bag. Fødderne mod hinanden. Så indånding. Træk fødderne mod hinanden. Venstre hofte mere tilbage. Træk din bloks, og uden at flytte dem, du, ligesom du vil, træk dem tilbage. En udånding. Bag. Når du bag, du pres ind i blok, og faktisk vil dem, træk dem fremad. Så prøv det. Indånding. Du træk dem tilbage. Hjerte frem. Udånding down, og nu du presser dem ned og trækker dem frem. Gør det igen. Indånding. En udånding. Godt. Hold din højre hånd på din blok eller på fingerspidserne. Venstre hånd på din hofte. Tjek dit venstre knæ her, mikrobøj. Nu sådan tilbage med din venstre hånd. Hjælp din venstre hofte tilbage. And op en venstre arm op. Dyb indånding. Fuld udånding. Eventuelt venstre arm langs venstre øre. Ræk ned mod indersiden af venstre fod. Udånding. Kig frem. Tag din bloks. Træd den frem. Wire 3 her. Præg din højre fod tilbage, ligesom du var ind. Som du havde det imod din væg. Okay. Højre hofte lidt mere ned. Venstre hofte lidt mere tilbage. Du bliver her på klodserne. Eller løft langsomt op. Armen kan være ud til siden, eller tilbage, eller også frem. Prøv at arbejde med dine hofter. Klarhed omkring midten. Exhale, find the ground. Læg, kig frem, indånding, udånding. Bare indorterer din høje lår mere. Maven ind. To mere, indånding. Exhale, bare. Indånding. Udånding. Good. Okay, så nu tumulerer. Hvis du er lidt træt, har brug for en pause, højre fod ved siden af din venstre. Uttanasana, forbøjning. Hvis du er lidt frisk, stadigvæk, højre fod op. Tag et par. Kig op. Håndstand på stedet. Og hvis du er endnu mere frisk, højre fod op, venstre fod hele vejen tilbage, planke, venstre fod ned, højre fod op. Chaturanga. And down we go. Endnu en krop op. Hvis du er i Uttanasana, du bliver her, det er super godt. Exhale down. Down dog. Træk vejret her. Prøv at lægge mærke til forskellen mellem venstre og højre.
ben, om du er i down dog eller i forbøjning. Indånding, kig frem, udånding, gå eller hop til toppen. Ræk armen ud til siden, indånding, kom hele vejen op. Exhale, hænderne foran dit hjerte, så lige træk vejret igen. Lad dine hænder være sådan bløde, så du mærker dem mod hinanden, men de presser ikke rigtig mod hinanden. Det er sådan en blidhed. En blødhed. Indånding, armene op. Exhale, and touch the ground. Hjerte frem, indånding, bøj din ben. Armene tilbage, armene tilbage, armene tilbage. Bøj din ben, bøj din ben. Utkatasana er lidt lav. En lille intermezza. Flæt dine fingre. Ræk håndfladerne væk fra din hofte frem foran dig. Og lad numsen tømme tilbage. Albuerne op, armhulerne op. Lang, lang, lang rygsøjle. Armene langs dine ører, kom op. And here we go. Tadasana. Bjergstilling. Land dig med mod din højre fod, venstre knæ op. Duk. Tag fat med dine hænder omkring dit knæ. Find dit centrum, ræk ned mod jorden. Altså, du kan sprede dine tæer så måske 50%. Igen, find en balance, have klarhed, kan kunskab, hvis vi bliver i midten. Engagement and surrender. Balancere med hinanden. Så ikke overgøre, men heller ikke passiv. Maven ind, ribben ind. Måske give slip. Teste din mavemuskel her lidt. Op og ned med knæet. Indånding. Udånding. Okay, begynd at række din venstre fod tilbage. Venstre ben strakt. Armene ud til siden. Bøj din højre ben. Warrior, warrior 3. Exhale, venstre fod tilbage. Et skridt. Ikke super stor skridt. Venstre fod 45-ish grader. Warrior 1 legs. Så kører et altså mindre skridt. Hofte pege frem. Udånding. Bring hænderne om ved dig. Så før vi var her med bøje albu og hænderne sammen. Så du kan gøre det igen. Stræk din højre ben. Eller tag fat i din albu. Hvis du har fat i din albu, det som sker her tit, det er sådan en ribben poppet frem. Så hvis du har fat i din albu, prøv faktisk at bruge din underarm til at trække dit sacrum, dit korsben, eller sådan toppen af hofterne, lidt mere ned, maven ind. Okay, engage din legs. Kram din ben mod hinanden, hjerte frem. Mikrobøj din høje ben. Og en sidste ting, lad midten af dit knæ pege lige frem. Højre hofte tilbage. Indånding. Afgåring. Skulderbladene tilbage, ribben tilbage. And exhale, release på din blocks eller din fingertips. Hjerte frem. Udånding bag. Så indånding igen. Du træk fingerspidserne eller klodserne mod din venstre fod, hjerte så frem. På udånding, du presser dem ned og træk dem, eller tryk dem fremad faktisk. På det et par gang. Indånding. And exhale. Bare indånding, hold din hofte. Det peger fremad. Udånding, bare. Godt. Indånding, hjerte frem. Venstre hånd på din fingerspids eller din blok. Højre hånd på din hofte. Og brug din hånd som en kærlig reminder her. Wow. Højre hofte tilbage. Bøj dit højre ben lidt. Og twist mod højre. Indånding, højre arm op. Og træk vejret der. Arm langs dine ører. Ja, find en god forbindelse mellem din hæle. Jorden. Forfoden og jorden. Hofterne og jorden. Og hofterne og din højre finger. Exhale. Godt. Find din bloks igen, eller din fingerspids. Træd frem og venstre fod op. Indånding. Og udånding. Okay, warrior 3 her. Bliv her med fingerspidsen ned, eller armene ud til siden. Venstre og højre hofte på samme niveau.
hjerte frem. Hvis din højben er lidt træt, det er normalt. Det er min også. Exhale, lower down. Godt. Okay, så her, hvis du er igen brug for en pause, venstre fod ved siden af højre. Ellers op. Indånding, udånding. Standing split. Hjerte frem. Indånding, prøv at indrotere din venstre lår op, din højre lår tilbage og din mave ind. Indtil. And exhale. Hele benet mod gulvet. Indånding op. Okay, lidt mere juice. Hop hen imod en håndstand. På stedet, brug din mave. Løft op maven ind. Og hofterne over din skulder. Og en sidste. Og måske højre fod hele vejen tilbage til planke. Venstre fod op. You made it. Down to the ground. Indånding cobra. And exhale. Om mod tæerne. Downward facing dog, hvis du er i uddannelsen, du bliver her. Vi kommer lige om lidt. Gik frem, indånding, udånding, hop, eller gå. And exhale, bow. Godt. Bøj din ben her, og åbne din forfødder lidt ud til siden, så vi kommer ind i en squat. Bring din albu på dine knæ på indersiden. Pres knæene, albuerne mod hinanden. Toppen af hovedet så op. Træk vejr her. Læg mærke til, hvad rører sig ind i dig. Hvad kan du skabe mere plads her? Så mere længde. Jeg ved nogle gange, vi kan godt ind i en squat, som er lidt mere runde. Prøv at få en squat, som er faktisk lidt mere spacious her, som inviterer klarhed i forbindelse med indre rum. Og pres din venstre albu mod dit venstre knæ. Indånding, højre arm op, numsen tilbage, og åbne op. Bliv her, eller slide venstre albu, og tag fat i hænderne om ved dig, eller eventuelt med et tæppe, eller et bælte. Indånding, center, armene op, udånding, dive, højre albu, højre knæ. Du kan slide din arm lidt mere, pres knæ og arme mod hinanden, højre hånd på fingerspidsen eller på et blok. Venstre arm op. Dyb indånding. Og fuld udånding. Eventuelt bound. Knæ og undskyld, hånd og hånd om ved dig. And release. Hand til midten. Namaste. Løft din hæle op og find en af dine bloks og sæt den lige omkring der, hvor din hæle er. Invitationen nu er at step up på klodset. Fødderne er nu samlet. Hælene er op. Okay, du kan, hvis det gør dig trygge, bare hold fingerspidserne i jorden og find lidt mere længde. Pres knæ om armen mod hinanden, og måske kan du løfte armene op her. Indånding, armene op, udånding, dive, albuerne ind. Godt. Bring din arm frem, ligesom du var i chaturanga, planke-agtig. Og sæt hænderne ned på jorden. Du lader din plan, du bestemmer selv, hvor meget du lægger vægt ind i det. Nu pres knæ og albuen mod hinanden, men sug din hænde mod hinanden igen. Med klarhed løft indelårene op, numsen lidt mere op, hjerte frem, hjerte frem. Godt, og du pauser her. Meld i stedet mellem dine skulderblade, så lidt skulderblade push-up, som I gjorde før. Måske venstre knæ, venstre fod op. Måske højre fod op. Pres, pres, pres. Tilbage til den lille ø der. Uff, kom tilbage. Okay. Vi bliver her på øen lidt mere. Bring dine knæ og dine fødder sammen nu. Hvis du har din anden klods, så sæt den under din højre hånd. Hvis du ikke har, så skal du arbejde lidt mere. Kram ind mod midten. Højre hånd kan være på din fingerspidse, eller på, det kan også være på din pøl, eller noget, som kan støtte dig. Så prøv at samle dine knæ her mod hinanden her, og bring din venstre arm op. Ræk ned mod jorden og kar op, og igen find den der midterlinjen, og det er det, som
hjælpe dig med at stå op. Og det kan være, at du bliver her, og du arbejder med balance, og det med at kunne stole på din kerne. Udånding, måske venstre albue på ydersiden af dit højre knæ, og pres knæ og arme mod hinanden. Zoom maven ind og op, så du kan frigøre og få mere længde i din rygsøjle igen. And dive, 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 måske venstre hånd ned. Her kan du sætte din højre hånd ned også, i lige med din venstre hånd. Igen, det behøver du ikke. Du behøver ikke gå hele vejen ned. Du kan bare blive her og arbejde med din twist. Hvis du har lidt mere kraft i armene, eller hvor godt vi har brugt dem allerede, kram under armen og hinanden her, land dig frem, og prøv at løfte numsen op. Gå din fødder lidt mere på kanten af din ø, lidt mere bæv ud. Hjerte frem, hjerte frem, hjerte frem, måske løft venstre fod op, og måske højre fod op. Numsen tilbage, hjerte frem, måske begge ben strakt, og tilbage til øen. Find midten. Kom knæene ind. Flyt din blok modsat. Venstre hånd. Højre arm op. Og så bliver du her. Kram ind. Hjerte op. Exhale eventuelt twist her. Højre albue. Så det er en super dyb twist faktisk. Så det er super godt. Du bliver bare her. Og så. Og den. Fordi vi bruger blokken, klodsen her. Vi er nødt til at engage mod midten. Fordi ellers falder vi jo fra øen, fra klodset. Så pres knæ og arme mod hinanden, og du bliver her. Hvis du er klar til lidt mere udfordring på dine arme, højre hånd ned, venstre hånd ned. Og det kan være, at det føles ret langt væk. I så fald, bring dine hænder lidt mere frem, så du kan slide lidt mere med knæ og arme mod hinanden, og bøje dine albuer. Nu er du nødt til at stole på dig selv lidt mere, løft numsen op. Kom ind. Smelt skulderbladene mod hinanden, måske løft. Venstre fod, du kan lige udfordre mig først den anden først. Måske begge benene. Og måske benene bag ud til siden. Kom tilbage til øen. Og ned. På yogamotten. Okay, super godt arbejde, Flynn. Det er bare at sætte bloks din klodse til siden. Find din ben foran dig, nu så ned. Og lad os gøre det her. Bring din tæppe, der falder dit tæppe, åbne den op en gang, så den cirka måtte brede lidt bredere. Og så begynd at lave en fin rulle. Sæt den på din måtte på tværs, så du kan lande din skulderblad. Så prøv ikke at lande din skulder, eller toppen af skulderen, som man tit snakker om det der som skulderen. Men faktisk med starten af din skulderblad. Du kan lige mærke, hvor de er henne. Og så bring dem sammen lidt mere. Så toppen af skuldrene faktisk er mere på jorden. Og så lad dit baghoved så tilbage armen ud til siden. Og hvis dit baghoved rører ikke måtten, men din næse peger tilbage, så sæt et ekstra tæppe under dit baghoved. Okay? Og pause her. Lad dine knæ hvile. Du kan også trække dine ben. Du bestemmer selv. Jeg kunne føles rart her. Hamle i kaktusform. Og træk vejret langs din sideribben, din så også din forside af din lår. Der kommer til at lukke dine øjne. Læg mærke til den klarhed, det kommer med en lidt mere blid, åben bryst. Lidt blidere, åben bryst. Jeg tager 5 dybe åndedrag med her. Prøv at forlænge både din indånding og din udånding. 4 mere. Vi taler til 4, 3 på indånding, 2, 1, udånding, 4, 3, 2 og 1. Så prøv at gøre det selv på dit eget rytme.
går, okay. Bøj dine ben her. Indånding. Kan det tage lidt tid, så bare flyt din pølle ud til siden. Brug din albue lidt til at trække den til siden. Og bring din pølle tæt på. Okay, og vi mødes igen her på ryggen, der hvor du var. Så bare lad pølen være tæt på, for nu vi kommer til den om et øjeblik. Indånding, fødderne hoftebredde. Armene, fingrene peger ud, albuerne ud til siden. Indånding, skulderbladene lidt mere ned og rak op. Så lad dig selv nu lægge mærke til igen den åbning af din kravben, du havde fat i før. Flæt fingrene her og rak din hånd ned og ned, men også toppen af din arm lidt mere. Du kan sådan lidt mønfe din skulderblade mod hinanden. Maven ind. Og fra dit brystben rak ned i midten af dit hoved og ud gennem dine knæ. Dyb indånding. Fuld udånding. Luk øjnene og læg mærke til igen den lidt større klarhed her i forsiden af brystet. Klarhed i anchoring, forankring i midten. Ring midt og akse omkring indersiden af dine ben. En udånding. Langsomt, langsomt ned. Giv dig tid. Og her faktisk, der falder din pølle nu. Og sæt dem under din, omkring midten af måtten, så din hofte kan hvile på pøllen, og din lagen begynder at ligge på, at føle sig støttet af pøllen her. Okay? Og må du sidde og bare trække vejr her et øjeblik. Super. En af mine favorit stillinger til virkelig at slappe af, så føle sig støtte her. En blid åbning for brystet. Og det vi gør, når vi bringer lidt mere vægt på baghovedet, på sin sunde måde her, så sørg for, at du har den der naturlige svaj i nakken. Det du gør, det er, at du faktisk beroliger dit nervesystem. Du inviterer en aktivering af parasympatetiske nervesystem, som arbejder sammen med den sympatetiske, som gør, at stressniveau, stresshormonerne kan være mindre aktive. Hvis du kan koble det med en dybere åndedrag, så jo bedre. Forser den ikke bare, lad den vejrtrækning komme lidt mere blidt og dejligt. Nu bring dit venstre knæ mod dit bryst, og indånding din venstre fod op. Venstre ben stræk. Flæt fingrene om ved dit venstre lår her. Og prøv at få lidt mere længde her. Pres lår lidt ind i dine hænder. Din høje ben kan være strakt eller bøje, som du vil. Okay, lidt mere afspændt. Høje ben bøje. Hele høje ben strakt. Dyb indånding og fuld udånding. Mark hælen op. Lår ind i dine hænder. Bøj din venstre ben. Okay, og flyt din venstre knæ og venstre hofte op. Venstre knæ ud til højre. Så vi laver en twist op på pøllen her. På den måde er vi lille smule mere ops på både venstre skulderen, men også det, der skal i lænden. Så du kan bøje din høje ben, du kan lade den blive strakt. Finde en version, som passer dig. Tag nogle dybe, nærende åndedrag mod venstre side.
Indånding, kom tilbage og sæt din fod ned på jorden. Find midten her igen. Når du er klar, høj knæ op, høj fod op, høj ben strakt, hænderne om ved din høje lår. Træk vejret her. Numsen lidt mere tilbage. Lang, blid nærvær i din høje ben. Eventuelt venstre benstræk igen gør det modsatte af det, du gjorde før. Eller men det samme på den modsatte side her, som du gjorde før. Par nu drag mere. Han bøjer dit høje ben. Venstre hånd på dit knæ. Og langsomt flyt dit knæ ud til siden. Højre hofte så op. Højre arm folder sig ud til højre. Og træk vejret. Dyb indånding og fuld udånding. Okay, og så kommer vi tilbage. Hen mod midten, begge fødder ned på jorden, hofterne stadigvæk på sin pølle. Og herfra bring dit fødder sammen. Og på udånding lad dine knæ falde ud til siden, fødderne sammen. Og hvis det er lidt for intens, så sæt dine klodser under dine knæ eller dine lår i stedet. Så igen udfordrer den der elevated, sådan lidt opløftet. Padukonasana, subta, på ryggen. Lad din indre lår, de muskler, vi har arbejdet ret meget i dag, ret meget med i dag. Lad dem sådan blive holdt her, en kærlig, opmærksom stræk. Lad din læn blive nær af pølen og dit åndedrag. Vi tager en dybere og langsommere udånding. Jeg til var faldet til, ligesom den der snebolter eller æblesad ægge, æblejuice, flasker, sådan, hvad du kan ned. Hvad kommer ned, så når andet kan blive klarere. Der drama og historierne, det kører i hovedet, frygterne som. Gerne vi har dig til at undgå nogle ting, at gå grunden. Som du kan invitere den til at falde til, falde ned. Læg mærke til den klare, måske lysere kvalitet, når tingene falder til.
langsomt kan du løfte hofterne og bringe dine knæ op og bare flytte din pølse, og de støtter nu dine lår, så du finder en afspænding, som var sådan her for et par minutter mere. Armene ud til siden. Bare lad alt bunden falde sig. Det er kun det lette åndedrag, der fylder. Jeg har mistet forbindelsen med den tyngde og den dybe afspænding. Kan du bevæge stille og roligt dine fingre og dine tæer? Du behøver ikke bevæge dig særlig meget. Bare sådan bringe lidt bevægelse i din krop. Måske et par udstrækning. Et par dybere udåndinger. Og du kan bare rulle din skub dit. Din pøle, hold dig selv til siden, kom op. Stil over dit forblik, men lukker øjnene, når du føler dig op igen, når du kommer op igen. Hænderne foran dit bryst, og læg mærke til igen den, eller på brystet, som du vil. Til igen det indre rum, lyt til, ligesom du kunne lytte, jeg ved godt det er svært, men ligesom du kunne lytte til dit hjerterytme. Den indre stillhed, og give den plads. Læg mærke til, hvad du går op, hvad vil dit hjerte vise dig lige her og nu? Hvad spørger? Tag det med dig i resten af din dag, måske i resten af din uge. Tag en dyb indånding. Løfte hænderne mod din pande. Exhale hænderne foran dit hjerte igen. Namaste. Tusind tak for jeres praksis. Håber, I kunne nyde det. Følg jer fri at skrive nogle kommentarer. At skrive til mig, eller skrive til Pakhus, til Anja, hvis det har noget, hvis jeg har noget på hjertet. Men tusind tak.